Ja, her i Gacha Gaming, altså et underfirma firehjulsro. Hvis du har nogle spørgsmål, så ring til kundeservice. Telefonnummeret står her. Men jeg vil gerne fortælle dig lidt om barnevognen. Den kan hjælpe din familie med at blive god igen. Din familie kommer til at elske den her. Der er 30 dages gratis prøveperiode. Og den her har simpelthen en 4-cylindret motor i sig. Den kan ikke engang kun underholde dit barn, den kan fandme også køre selv. Og efter den her 30 prøveperiode koster det kun 9.999,99. Kunne man ønske mere? Genshin Impact er et spil, der er eksklusivt til Gacha Gaming. Det største gaming-industri i verden, eller det kommer til at blive. Vil du fortælle om deres spil? Lige præcis. Genshin Impact er et spil, hvor du kan udforske en kæmpe stor verden, hvor du så samler Emo-Ems. Emo-Emsene kan du bruge på et ønske for nye karakterer. Her har vi et klassisk eksempel på et barn, der sidder og spiller Genshin Impact.